Jeg har altid troet på, at hvis du tager chancerne, så får du også muligheden. Men hvis du hele tiden har en plan B, plan C og en plan D i baghånden, så er det ikke sikkert, at du går 100% efter plan A. Så jeg har altid prøvet at gå efter plan A, blive så god som muligt, og så tage det derfra. Jeg begyndte at spille bordtennis, da jeg var en 7-8 år gammel. I starten der blev det lidt hygge, så hurtigt blev jeg ret dygtig, og det blev stævner hver weekend. Der var også en rangliste, som man gik ret meget op i, da man var der de der 10 år. I løbet af 3-4 år var jeg blandt de bedste i Danmark inden for min årgang. Det gav selvfølgelig noget motivation og lidt blod på tanden. Fra 14-15 der var jeg klar over, okay, det er det her, jeg gerne vil, og jeg må melde afbud til en hel masse, og det har nogle omkostninger. Hvor jeg så begyndte at træne 2 gange om dagen herinde i Brøndby og flyttede til Tyskland som 18-årig. Ja, det var bordtennis, der fangede. Der var ikke andet at gøre. Da Finn og Mads vandt bronzemedalje, der gik det virkelig op for mig, okay, OL, det er virkelig, det er noget stort. Nu var jeg jo med i Rio for første gang. Man har en masse forestillinger inde, hvad er det nu, er det så specielt, og ja, det synes jeg helt klart, det var. Jeg tør ikke spå om, hvordan det kommer til at gå, men jeg ved bare, når jeg først kommer ind i bordet, så giver jeg den skalle, så giver jeg mig 100%.